Dagen i dag, der er det sådan, at vi lige starter med at drikke kaffe og sludre lidt sammen og få sodavand og så videre. Og så er det jo Kaj, der har sagt ja til at fortælle, hvem er jeg. Mænd mangler nære relationer. Der er i dag en stor mangel på fortrolige relationer blandt danske mænd. Det viser en ny undersøgelse fra 2023, foretaget af Forum for Mænds Sundhed. En ud af fem mænd har sjældent eller aldrig nogen at tale fortroligt med. Hvis man regner lidt på det, så svarer det altså til, at flere end 400.000 danske mænd mangler fortrolige relationer. I stationsbyen Bjerringbro, ikke langt fra Viborg, møder vi Kaj Hedegaard Nielsen. Kaj er i dag 62 år gammel, arbejder inden for metalindustrien og er enlig. Hver mandag mødes han med andre mænd i mænds mødesteder Bjerringbro. Og han er ikke i tvivl om, hvad det giver ham. Jeg tænker, det er jo lidt at komme hjemmefra og snakke med nogle andre end dem, jeg snakker med til daglig. Altså, fordi selvfølgelig snakker jeg også med mine kolleger på arbejde og sådan noget, men det bliver jo nok nogle gange meget arbejdsrelateret og sådan noget, det man snakker om. Det andet her, det er sådan helt anderledes, kan man jo sige. Ikke? Jeg har aldrig været god til det der med at være den, der står frem foran og fortæller eller holder foredrag eller sådan noget. Men jeg vil gerne se i baggrunden og lave alt det praktiske. Når Kaj ikke er på arbejde eller imens mødesteder, holder han meget af at bruge tiden foran computeren, lave mad og høre musik. Det her, det kan jeg godt selv finde ud af. Tror jeg. Det er jo et simpelt anlæg, men det fylder ikke så meget. Førhen har jeg samtidig haft mange store højtalere og ting og sager sat op og sådan noget. Kaj gør sig klar, fordi i aften er det hans tur til at fremlægge sin livshistorie imens mødesteder. I Ørslev Vester finder man en af Danmarks førende forskere inden for mænds mentale helbred. Jeg hedder Svend Ove Madsen. Jeg er forskningsleder på Rigshospitalet og psykolog. Og så er jeg formand for Forum for Mænds Sundhed. Det man skal tænke på, det er, at mænd har ikke været vant til, mange mænd har ikke været vant til, at skulle tage initiativer på det sociale område. Arbejdet har været et sted, som har struktureret hverdagen. Man er mødt op, man møder nogen og er sammen med, så får man måske nogle aftaler om noget andet. Og så har kvinderne ellers i parforholdene taget sig alt det der med at invitere familien, også hans familie til barnedåb og konfirmationer og alt det der. Så mange mænd har ikke haft nogen kompetence til, hvad gør man, når man pludselig skal finde ud af at gøre noget med at gøre noget sammen med andre mennesker. Man siger, det er heller ikke blevet formuleret så meget, fordi mænd ikke formulerer så meget om ensomhed for eksempel. Har du oplevet at føle dig ensom? Nej, det synes jeg ikke. Ja, det er jo derfor, når vi har spurgt, og man har spurgt generelt om, føler du dig ensom, så er der langt flere kvinder, der siger det. Men spørger man, har du nogen at snakke med, så er der 2 til 3 gange så mange mænd, der siger, at de ikke har nogen at snakke med. Jeg har aldrig sådan været fortrolig med ret mange på den måde der. Altså det er mest min familie og sådan noget, hvis det endelig er. Så, og det, er jo, det har de jo ikke formuleret som et problem, sådan set. Men hvis der så kommer et tilbud, som for eksempel mænds mødesteder, så møder de op. Jeg kan godt sådan, hvis jeg selv ser noget, der kunne være interessant eller sådan noget, jamen, så kan jeg godt selv finde på at møde op. Det er ikke sådan, jeg skal trækkes derhen hver gang. Men sådan har det været traditionelt, og især den gruppe mænd i 60-årsalderen, som jo ikke har nogen kompetencer, ikke har været vant til at skulle arrangere noget, så er det meget svært. I Aarhus finder vi medstifter og bestyrelsesmedlem af Mænds Mødesteder, Bjerringbro, Susan Søndergaard. Hun havde observeret, at de ældre og friske mænd i byen mangler sociale tilbud. Det, som jeg ser, mændene har brug for, det er et sted, hvor de ligesom kan spejle sig selv og være en del af noget socialt og et fællesskab, hvor man ligesom kan tale om de livsudfordringer, man har sammen og spejle sig i de andre. Det har vi egentlig gjort ved at danne noget, hvor man fortæller om sin livshistorie. Og igennem det har vi fået dannet de der relationer der, hvor de ligesom kan sige, okay, han har haft de livsudfordringer, jamen dem sidder jeg også med. Ham kan jeg gå til, så man får dannet det der netværk.
og anerkendelse og forståelse for hinandens udfordringer. Tilbage i Bjerringbro er Kai nu ankommet til byens hus, hvor mænds mødesteder ligger. Han tager sig lige et sidste kig i sine noter, inden det går løs. Om jeg er klar? Ja. Det var så spørgsmålet. Ja. Hvordan bliver man det? Altså, jeg er jo født tilbage i, hvad bliver det, 1961. Og jeg er født i en lille by, der hedder Garding, hvis der er nogen, der ved, hvor den ligger henne. Omkring 80 eller sådan noget der. Der fandt jeg sammen med en, der hedder Rita. Og vi har sådan set boet sammen i mange år, og vi fik også... Ja, dengang vi flyttede sammen der havde hun faktisk et par børn i forvejen der, og så gik der et års tid eller sådan noget, og så skulle jeg da se, om jeg også kunne finde ud af det, så jeg fik det lavet et par stykker mere. Rita og jeg, vi bor så heller ikke sammen længere, fordi hun fandt pludselig ud af, at hun skulle have en yngre, så der. Så det fik jeg inden der, så dengang vi havde... Jamen, jeg tror, vi har boet sammen i snart 37 år dengang. Den der mekanisme med, når nogen fortæller et eller andet skidt, og så bliver der fedt en joke af, det hører vi rigtig, rigtig mange gange. Og det er jo en af de ting, som jeg tror, man kan sige på mange måder er svært for mange mænd, det er jo, at fordi de ikke er vant til at snakke om noget, der er smertefuldt eller svært, så ved de heller ikke, om det holder op igen, når man først tager hul på det. Så en vittighed, det er sådan en hurtig bremse væk fra det igen, så mærker vi det ikke mere. Der er små 2 år siden eller sådan noget der, så mistede det jo så benene. Det er så på grund af sukkersygen, som egentlig er den egentlige kilde til det. Det var ikke, hvad hedder det, stykket ned gennem benene, det var ude i fødderne, det var galt. Og der kunne man ikke rigtig gøre noget ude. Så jeg skulle bare passe godt på mine fødder der. Men det gik jo så lige pludselig en dag der, så var det ikke nok bare at passe godt på dem der. Så kom der nogle sår, der snapsede dem, så var det det. Så det første for sådan lige knap 2 år siden, og så... Et halvt år efter, jeg mistede det første, der smuttede så ben nummer 2. Ja. Jeg synes, det er flot, du klarer dig på den måde. Du bor helt alene nu og klarer dig selv derhjemme. Og klarer mig selv, ja. Skal vi ikke give Kai en hånd? Ja. Mange mænd, de har behov for ligesom at lære, at man kan godt snakke lidt om det, der er svært, så går man ud af det igen, og så lidt efter snakker man om det igen, og finder ud af, at det vælter ikke helt læsset at røre ved det, men det er heller ikke sådan, at man bare skal synge dybere og dybere ned i det, for at have med det at gøre. Fik du noget respons fra de andre ved snakken bagefter, rundt på Dødshalt? Jamen, det synes jeg da. Altså, det lød til, at de synes også, at det havde været interessant at høre om. Det giver da også sådan ligesom en fornemmelse af, at man hører sammen på en eller anden måde.